udstyret med et lem, men desværre det ikke alle, der er lige store. Så Niels herovre, han har en veninde i Køge. Og hende har jeg snakket lidt med, og hun er rigtig sød og alt det der, men hun kan selvfølgelig en god historie. Det var, når han sidder nede på baren der og snakker med alle de der kællinger der, han rager dem bare til sig. Det er sindssygt, han kan sidde sådan et bord der med 5 blondiner og bare, de alle sammen sidder bare og kigger ham på låret. Det er for sindssygt, mand. Jeg har aldrig set noget lignende. Men i hvert fald, når han sidder og snakker lidt med dem, og de bliver enige om, at vi skal altså med ham hjem i aften. Så siger han, at det er også okay, men du skal sgu lige høre noget. Jeg har altså en pik som væg. Så kigger han lidt, og så siger de, altså ved du hvad, du er meget sød, så vi skal nok finde ud af et eller andet. Alt om alt, så er du lange fingre i hvert fald. Så var det, så det hjemme, de ligger der, de smider tøjet og danser og sådan noget, så ligger han der, så... Det er ikke bare sådan dobbelttid. Så smider han underdrengene, så falder han ned på gulvet. Og hun står bare og kigger og er helt ude over. Sagde du ikke, der var som baby? Så der var med sådan en smørskum i bøden, men 500 gram, 30 centimeter. Ja, tiden er gået.